بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه طيبين وطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I Allahs navn, den mest barmhjertige og den mest nådefulde, med bøn om fred og velsignelser til vores elskede profet Muhammed og hans familie og følgere og til alle de profeter, der gik forud for ham. I dag på den her fine fredag, den 1. januar 2021, skal jeg ikke gøre det langt, fordi det er også en profetisk tradition, at man ikke taler for langt og for omstændigt. Så det bliver en lille kort reminder i dag, inshallah. Det jeg gerne vil tale om, det er, at når vi sidder i sammenhæng med andre mennesker, det vil altså folk med en anden tro i særdeleshed, så er det vigtigt, at vi forstår skillene imellem tro og religion. For tro er jo noget, som mange mennesker har. Tro på et eller andet. Nogen er troende på en eneste Gud. Nogen tror på flere guder. Nogen tror på sådan en slags allesteds nærværende Gud, som findes inde i alt. Og nogen tror på ingen Gud. Nogen tror på, jeg ved ikke hvad. Der er mange forskellige måder at tro på. Og der kan man sige, der har vi noget fælles som mennesker, fordi det som troen jo i virkeligheden vil, eller det som vi gerne vil med vores tro, det er jo på en eller anden måde at komme nærmere til den Gud, vi nu må tro på, eller få en dybere forståelse af sammenhængene mellem liv og død, få en dybere forståelse for meningen med vores eget liv, og i det hele taget sådan komme om bag ved den fysiske verden, som vi normalt arbejder med i enhver henseende igennem vores liv. Så tro er noget, vi godt kan have til fælles, også med folk, som ikke tror på det samme, som vi gør, så er det alligevel den samme type følelse, der er i mennesket, altså en følelse af, hvis jeg følger det her, så giver det mig noget helt særligt, så får jeg noget, en berigelse i mit liv, som gør, at mit liv får en større værdi. Så ved jeg godt, der er stor forskel på, om man tror på én Gud, eller om man tror på alt muligt andet, men ikke desto mindre er det jo den samme længsel, der driver os frem på Herrens mark, uanset hvad vi tror på. Altså den samme længsel efter at forstå de dybere sammenhænge og få placeret sig selv ind i hele kosmos. Religion derimod er jo en anden ting. Det er jo en slags systematisering af en række værktøjer, som gør os i stand til at omsætte den her tro i daglig praksis. I de fleste religioner, der kender man for eksempel til faste og til bøn, til andre discipliner, som på en eller anden måde ligner hinanden. Det kan godt være, at selve måden, man gør det på, er meget forskellig, men det man ønsker at udtrykke med handlingen, er ofte nogenlunde det samme. Altså man ønsker at igennem den her type ritual at åbne sit spirituelle hjerte, at få en dybere forståelse af de her sammenhænge, som troen spørger ind til, og hvor man så har nogle forskellige værktøjer i den værktøjskasse, der hedder religion. Og det er jo her, vi bliver uenige. Og typisk er det, hvor vi for alvor bliver uenige, det er jo sådan de mest grundlæggende ting. Fordi de mindre væsentlige, om man kan sige det sådan, fordi det er ikke fordi, de er uvæsentlige, men de sådan
lidt mere sideordnede ting i forhold til selve trosgrundlaget. Dem kan vi typisk godt enes om langt hen ad vejen. For eksempel sådan noget som, du må ikke slå ihjel, og du må ikke stjæle, og du må ikke det ene og det andet, og du skal, og så videre. Altså, der er sådan nogle ting, som vi kan samles omkring som mennesker, fordi det er sådan ret alment menneskeligt på en eller anden måde. Men der, hvor det går galt, eller hvor de største forskelle ligger, det er jo i selve trosforudsætningerne og det, som er grundlaget for vores respektive religioner. I islam for eksempel, jamen der er det allermest grundlæggende, det er La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Der er ingen Gud ud over Allah, og Muhammad var hans tjener og sendebud. Det er det fuldstændig grundlæggende, som er åbningskapitlet til det hele, om man vil. Altså for det første, den fuldstændig uigendrivelige monoteisme. Vi kan ikke, vi vil ikke anerkende Gud på nogen anden måde end som absolut kun én. Ikke én, der på nogen måde kan forstås anderledes end én. Og det er sådan det helt grundlæggende udgangspunkt. Det er der også andre, der tror. Men når vi så tilføjer Mohammed, hvor Allahs øverste velsignelse fred være med ham, hvad Allahs tjener og sendebud, jamen så får det en dimension mere, fordi det danner jo så åbningen til de åbenbaringer, han modtog, som vi finder i Koranen, og til den måde, han praktiserede islam på i sin hverdag, som vi finder det beskrevet i hadith-samlingerne og igennem de sunna, de traditioner og sædvaner, vi kender fra vores elskede profeten, Allahs yderste velsignelse og fred med ham. Andre har nogle andre udgangspunkter. Hvis vi nu tager den religion, som ligger tættest på rent kronologisk, jamen så er det jo kristendommen, og der har man jo også en monoteisme, men en monoteisme, som man forstår anderledes. Og nu skal jeg ikke sidde her og kloge mig på kristendom, det må kristen hellere gøre, men det er jo ingen hemmelighed, at man i kristendommen taler om en treenig Gud. Det er sådan et begreb, som vi i hvert fald i islam overhovedet ikke kan bruge til noget som helst. Og så har man i hvert fald hos langt de fleste kristne, jeg kender, også afskåret troen på, at Muhammed var Allahs profet. Så på den måde, så er det er sådan på de helt grundlæggende præmisser, vi er uenige. Altså, hvordan forstår vi Gud selv? Hvordan forstår vi Jesus? Og hvordan forstår vi Muhammed? Må Allahs øverste velsignelse og fred være med dem begge to. Så det er sådan, det er der, det hele det skiller. Det er der, vandene skiller. Men hvis vi nu prøver at se på, jamen, som mennesker, der har Allah valgt at give os de her muligheder. Han har valgt at sige, jamen, der er forskellige tilgange til det. Han siger blandt andet i Koranen, lakum dinakum waliya din. I har jeres tro, vi har vores. Det var noget, som profeten, Allahs øverste velsignelse og fred være med ham, skulle sige til folk, der havde en anden tro. I har jeres tro, vi har vores. Allah kunne godt have gjort os alle sammen til mennesker med den samme tro. Han kunne have gjort os alle sammen til mennesker med den samme kultur, med det samme sprog og ens i enhver henseende, men han valgte at give andre muligheder og åbninger, og vi lever derfor i den her mangfoldige verden, hvor det er vigtigt, at vi ikke konstant ryger i totterne på hinanden omkring vores forskellige religioner, men i stedet for samles om alt det, som vi i virkeligheden er enige om. Vi vil alle sammen gerne have et trygt og godt liv. Vi vil alle sammen gerne være med til at sikre, at der er en god fremtid for vores samfund, for vores familier, for vores planet. Vi vil alle sammen gerne have et samfund, der baserer sig på ærlighed, på tillid, på ordentlighed,
på tryghed og så videre. Og det er jo de ting, vi i vores forskellighed skal forstå, vi er enige om. Og så arbejde sammen om den her enighed, og arbejde sammen om de ting, som vi er enige om, og ud fra det bygge venskaber på tværs af religionerne. Bygge venskaber på tværs af vores tilgang til livet, fordi der er en masse ting, vi er enige om. Når vi så har de her venskaber, så kan vi meget bedre tage snakken om det, som vi er uenige om, når først vi har fået knyttet venskabsbånd imellem os. Rigtig ofte synes jeg, det ser ud som om, der er en tendens til at gå den anden vej. Man vil gerne afklare alle de ting, vi er uenige om, før vi forsøger at blive enige om det, som vi er enige om. Så det er det bare sådan en lille opfordring til. Lad os prøve at gøre det anderledes nu. Lad os prøve at samle os om det, vi er enige om, og blive gode venner på det grundlag. Og når vi så er nået dertil, ja, så kan vi begynde at tale om det, som vi ikke er enige om. Så jeg beder Allah om, at han giver jer alle sammen, og mig selv naturligvis også, en rigtig god dag, i en rigtig god uge, i en rigtig god måned, i et rigtig godt år. At han giver os gavnlig viden, og han giver os gavn af den viden, vi har. At han holder vores fødder og vores hjerter fast på den vej, han har vist igennem alle sine profeter og sendebude. At han gør os til ærlige og oprigtige mennesker, der altid vil stå op for sandheden, hvor som helst og når som helst det gælder, og altid vil foragte og vende ryggen til falskheden, hvor som helst og når som helst det gælder. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, og må Guds fred og velsignelser være med jer.